Alle sammen, velkommen til den her video. I den her video, der spiller vi simpelthen Knife Only igen. Og jeg har altså simpelthen en winstreak på 19. Ja. Men vi skal altså Knife Only. Jeg ved ikke, om de kun bruger Knife. Det gør de sikkert ikke. For de ved jo ikke, at jeg laver den her video. Men jeg må altså kun bruge Knife Only. Og jeg må altså godt bruge gode daggers og sådan noget til at komme sådan rundt med. Som for eksempel sådan, altså man kan godt sådan hoppe rundt med dem her, og så også bare lige bruge overhånden her. Men jeg skal bare sådan... Oh my god, en shaker. Hvordan skal jeg nogensinde kunne dræbe ham? Det kan jeg jo ikke. Prøv at se det der. Prøv at se det der. Seriøst. Se, det kan jeg jo ikke. En hacker. Okay, vent lige. Jeg ved godt, det er en only knife. Jeg bruger katana. Tidligere så dræbte jeg altså faktisk en hacker. Med katana. Oh my god. Hacker. Jeg hader altså at spille mod hackers. Dræb mig, hacker. Dræb mig. Snipe mig. Hvad? Han sigtede ikke. Eller gjorde han? Det så jeg i hvert fald ikke. Det var det. Utroligt. Det var da utroligt, altså. Oh my god, hvordan skal jeg vinde over det der? Det er jo en hacker, nu taber jeg min winstreak jo. En hacker. Jeg kan godt. Hej hacker, hej hacker. Jeg skadede ham. Jeg skadede den hacker. Det er faktisk sygt. Jeg dræbte den hacker tidligere, hvis jeg ikke allerede har sagt det. Ja, okay. Okay, hacker. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Oh my god, 40 nøgler. Det har jeg jo slet ikke råd til. Oh my god. Okay, det er ikke en hacker. Det er ikke hacker. Jeg ved ikke, om det er en hacker, men det er en hacker i hvert fald. Det er ikke ham ligesom før. Så jeg tror ikke, det er en hacker. Det er ikke Westham. Oh my god. Hvordan skal jeg nogensinde kunne begge med de her store mæk? Den prøver sniper. Godt, det her ikke er en hacker. Det kan godt bare være en hacker, når jeg har vundet 4-0. Det går selvfølgelig bare. Så kan det være, at han hacker lige til sidst, så han vinder. Backstep. 1 ud af 5 gange. Eller sådan. I den her runde i hvert fald. Eller i de her 5 runder. Nej. Oh my. Altså med den der hacker, jeg ved godt, jeg må ikke bruge katana, men hvad skulle jeg gøre seriøst? Hvad skulle jeg gøre? Det var bare en hacker, hvad skulle jeg gøre? Okay, jeg knække, hvis I hørte det. Jeg holdt. Dum hacker lige før. Det var en dum hacker, jeg er nødt til at reporte ham. Jeg har reportet en hacker før. Oh my god, det var faktisk et sejt backstep.
Vent. Skiftede han skin ikke lige der? Først havde han jo normal life, havde han ikke? Og nu var det Karambit. Jeg ved faktisk ikke, hvordan man sådan skins kan skifte. Det er, hvis man sådan går ind på skin, og så trykker man på et eller andet random. Så skifter en skins. Oh my god. Men husk at like og subscribe. Husk at like og subscribe. Det vil hjælpe mig virkelig meget. Hvad er det der for et rip? Energy rifle. Energy rifle. Mm. Og den jeg venter bare her. Og den så. Det er den bedste, den jeg kender. Endelig blev det arena. Eller det var det jo så sådan, det er med hackeren. Ah! Haha, take the L. Oh my. Ja, han skal skiftet, eller? Det kan godt bare være, at han ændrede det før sidste runde. Jo, det er ikke noget. Altså ikke til jer derude, det var til ham her, som jeg lige vinder over nu. Ah! Øh, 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 øh. Så var stille og dræber ham. Godt. Ej, okay. Godt. Det er også det, emoten hedder. Godt. Det var der ingen, der så. Godt. Ej, okay. Det var der ingen, der så, så. Ja, det var der heller ingen, der så. Wee, what? Ja! Eller freeze rate. Det gør det bare ikke. And... Oh, shh. Kom nu!
Ja. Nej. Det gjorde det der. Jeg hammer en hånd ned i bordet. Det var da også dumt. Jeg kender ikke ham her. Spider-Man til en væk. GG's Toxic Noob. Jeg har ikke engang tænkt det af klassen, altså det er endnu mere tænkt det. Jeg skal bare have ham igen. Nej, han var nede til intet et eller andet. Okay, en win-win. Jeg kan også bare lige grine ham. Ja, det er fortjent. Han er ikke engang. Han er endnu mere nu. Han er ikke engang i silver som mig. Han er bare bedre end ham. Han er 3 faktisk. Det er tough. Han har bare ikke tænkt det. Det er virkelig tænkt vel. Når man er 158 level og ikke engang har tænkt det ind. Det er virkelig for mærkeligt. Hvis jeg ikke vinder mod de med det er jo ja. Så kan det godt være, at jeg kan vinde. Ja. Ja, så siger vi bare lige, at jeg går efter ham, der er level 168 først. Han skal bare dø, skal han. Han tror, jeg kan drive ind level 260. Er han helt væk? Er han helt væk, eller hvad? Altså, er han helt væk? Ja, jeg tænkte nok, det var autoshoot, det der. Og det er faktisk en nice rap, han har. Se, jeg soul rap på ham der. Han er sådan lort. Oh my god, man. Han er jo også bare for dårlig, ham her, mand. Ikke godt, så dræb nu en af dem. Ja, Konustus. Eller hvad det end er, du hedder. Good boy. Nu står jeg bare her. Ah! Jeg blev jo helt bange der. Men nu får jeg se ham. Og jeg er altså ikke helt væk. Oh my god! Har jeg overhovedet vundet? Det tror jeg ikke engang, jeg har. Nej, jeg skal lige vinde. Nej, jeg gider ikke det her. Det er svært. Jeg giver. Kom nu. Kom den giver. Der var en, der så, at jeg lige gjorde det der, jeg slipede slet ikke. Jeg er stadig en gang med min hus. Med en banner. Kom nu en eller anden en ved en mig, eller jeg snart bliver sur.
Kom nu, en eller anden invader mig. Jeg er ligeglad, hvem det er. Kom nu, invader mig. Kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu. Hvorfor spurgte jeg egentlig ham der min ven? Han er 131. Kom nu, en eller anden. Invader mig nu bare. Ja, kom nu, invader mig en eller anden. Jeg er ligeglad, hvem det er. Bare en eller anden. Det bliver det. Men det only knife. Men, Moses, jeg skal bare lige vide det. Only knife. Sådan. Kom nu. Jeg må ikke tage bare en eneste runde til jer. Så jeg er simpelthen for dårlig. Det er jeg seriøst. Jeg er simpelthen for dårlig. Jeg har kun haft 712. Nej. Det er ikke meget. Så vandt jeg jo. Det var nemt at vinde. Ja, ham her. Kom nu, eller hvad det er. Den er ved at være hinanden. Det er en banehaver. Som jeg gerne spille med. Ah! Den er god, mand. Mig. Why you want me? Knife only. Me. Det er lidt, hvad der står der. Roblox et eller andet message that breaks safety rules. Det er ikke særlig godt. Hvad sker der? Jeg var bag ham, og så backstabber han mig. Det giver ikke mening, det her. Jeg reporter ham. Nej. Det var nok. Ja. Men det er nå, skriver jeg. Ja. Nej, ikke. Ja. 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 Smart, ikke? Og nå, skriver jeg. Ja. Det er tuf, ikke? Like og subscribe, hvis det er tuf. Også gør det, hvis det ikke er tuf. Ja.
Hvad? Nej. Okay. Det er samtidig. Vi har ikke one in one night only. Ja. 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 Jamen, det var vist alt for den her video. Håber I nød den. Husk at like og subscribe.